Ja, her er så en lille rundvisning af det nye Iller-bosted til de små. De har nu fået hele altanen og bolter sig på med vand, en lille liggesok, hvor man har mulighed for det der. Lille liggesok der, ren kurv, ren kasse, dejlig mad, et lille rør de kan kravle igennem, og deres transportkasse, godt polstret. Hvis det skulle blive lidt køligt, så kan de gå derind og få varme. Og der ligger sort misot. Et andet lille sted med godt puttet med en pude, også til at få varme, hvis det skulle blive lidt køligt ud. Og så ellers et sted, de kan klatre rundt og bolde sig. Stik kontakt til, når jeg skal støvsuge. Ja, og så ellers bare dejlig meget plads. Og så er der mulighed for, at der er afløb der, så jeg kan vaske gulvet herude, hvis det bliver nødvendigt. Og de grå pletter på gulvet, det er altså ikke rust eller lignende, det er bare malingen, der mangler. Sådan har det altid set ud, og jeg gider ikke rigtig gøre noget ved det, så det er meget simpelt. Så ja, jeg vil bare lige vise det, så nu kan vi gå tilbage hjem.